Velkommen til Christianshavns Kvarter. I dag der er vejret simpelthen for godt til at sidde indenfor i studiet, så vi rykker ned til Christianshavns Kanal. Og det er faktisk også, hvad vi skal snakke om i dag. Både om, hvad der sker hernede lige i øjeblikket, og også om nogle fremtidsudsigter, som ikke er alt for rare faktisk. Men lige de her dage, der er livet på Christianshavns Kanal faktisk på sit højeste. Masser af mennesker kommer herned, både københavnere og christianshavnere og turister, og spiser pizza og sidder på kajen og snakker. Og der kommer rigtig mange sejlere også fra andre lande. Sejlerne kommer selvfølgelig især fra Danmark, men de kommer også fra Sverige og fra Tyskland. Og lidt senere på sæsonen, så kommer de faktisk også fra rigtig mange andre steder, så langt fra som Australien og Canada har vi nogle gange sejlere hernede. Men som sagt, i øjeblikket så er der lidt skyer på himlen hernede, fordi Københavns Kommune har besluttet at bygge broer over Christianshavns Kanal. Og det har der været rigtig mange protester imod, og det prøver vi at belyse lidt i programmet her i dag, hvorfor der har været det, og hvad det kommer til at betyde for sejlerlivet hernede. Og som altid så må vi jo invitere en specialist, og i dag der har vi inviteret Claus, som sidder her ved siden af mig. Claus er sejler og har båd i Christianshavns Kanal. Og sig mig gerne, Claus, hvad er det egentlig, der er problemet hernede med de der broer? Jamen, problemet er jo, at der er en stor usikkerhed med hensyn til, hvordan og hvorledes man vil komme ud og kan komme ud af kanalen, når de broer engang er færdige. Hvor vi fra Københavns Kommune har fået nogle forskellige forhåndstilsagn om åbningstider og så videre. Og de åbningstider, de har svinget meget med hvornår og hvordan og hvorledes. Ikke? Og så er der nogle spærretider på om formiddagen og om eftermiddagen, og så er spærretid efter midnat og i højsæsonen og efter kl. 10 i lavsæson og alle sådan nogle ting. Og hvis man så er en eller anden årsag for behov for at sejle igennem uden for de normale åbningstider, så kan man rekvirere det, men formedes en væsentlig stor afgift, som hvis det ikke er helt fastsat endnu, men det er, vi taler over 1000 kroner for en gennemsejling. Mm-hmm. Så vi er bange for, at det kommer til at volde en masse besvær. Mm-hmm. Men hvorfor vil man overhovedet bygge broer over Christianshavns Kanal? Det vil man for at fremme cykel- og fodgængertrafikken i København generelt. Og det er jo en positiv tanke, at man vil gøre det. Men til det har vi jo sagt lige fra starten, at det er helt fint, at man gerne vil fremme sådan nogle ting. Og vi vil også meget gerne have, at der kommer mennesker herned. Det er jo det, der gør Christianshavn til, hvad Christianshavn er. Det er, at der er mennesker, der kommer herned. Men så kunne man lave en tunnel. Fordi så har du også forsyningssikkerhed. Det har du ikke med en bro. Mm-hmm. En bro er enten oppe, eller også er den nede. Når den er oppe, så generer den nogen. Når den er nede, så generer den også nogen. Så på et eller andet tidspunkt, så, altså på en eller anden måde, at vil den altid genere nogen, en bro. En tunnel vil aldrig genere nogen. Der er der 100% forsyningssikkerhed. Du kan komme på hvilket tidspunkt af døgnet kan du komme igennem, hvor der er en tunnel. Mm-hmm. Men sådan, nu helt sådan lavpraktisk, hvad er det, der er problemet, når man kommer med en båd og skal igennem en bro? Altså, kan man ikke bare sejle under, eller hvad er egentlig sådan problemet er? Nej, for de her broer, de er kun 2,20 meter høje. Så alt, der er højere end 2,20 meter, de må vente på, at broen, når de åbner. Mm-hmm. Og altså, mit umiddelbare gæt vil være, at vi er nok op i omkring 80% af dem, der sejler igennem, der vil kræve broåbning. Mm-hmm. Mm-hmm. På et tidspunkt, der snakker Københavns Kommune om, at fordi de har lavet en tælling af det, hvor de har haft COVID til at tælle, og så talte de masteskibe og sagde, at der var kun 25%, der krævede broåbning, fordi der talte de master. Men de glemte fuldstændig at tælle de både, som var højere end 2,20 meter, fordi det er utrolig mange. Min egen har ingen mast, men jeg er langt over 2,20 meter, så jeg vil også kræve en broåbning for at kunne komme igennem. Mm-hmm. Hvor høj er sådan en skiftmast sådan typisk? Det svinger fra 15 til 25 meter, typisk dem, der kommer her. Mm. Så man kan ikke lave en bro, der simpelthen er så høj, så man kan komme Nej, det vil være umuligt, fordi med de krav, de har til opkørselsramper og hældningsgrader og så videre, der vil det ikke kunne lade sig gøre.
Så skal man over i noget med elevator, og man hæver folk op, og så kan de komme over, og så en anden elevator ned igen og sådan noget. Det er alt for kompliceret, hvis det skulle lade sig gøre på den måde. Ikke? Mm-hmm. Men nu sagde du en tunnel der, men altså en tunnel, er den ikke skrækkelig dyr? En tunnel er efter undersøgelser, der er lavet, en smule dyrere i anlægsudgifter. Men til gengæld meget billigere i driftsomkostninger. Og til forskel fra en bro, som er en lille smule billigere i anlægsudgifter, men til gengæld meget dyrere i driftsomkostninger. Og driftsomkostningerne, de bliver ved. Lige så længe man har tænkt sig, at der skal være en bro eller en tunnel, så koster det hver år et eller andet beløb. Fordi der skal være bemanding på, der er vedligeholdelse af diverse hydrauliske anlæg osv. Det er der ikke en tunnel. Der skal måske skiftes en pære i ny og næ og sådan nogle ting. Ikke? Jeg skal lige vise dig et lille klip, som vi har af den daværende formand for Cyklistforbundet i København, ja. Erik Juhlmann. Han havde et interessant synspunkt på, på det her. Så vi skal lige se det en gang her. Med far for at træde nogen over tæerne, så kan man jo sige, at nu har bådfolket haft oplevelsen af de her områder i så mange år. Hvorfor skulle vi så ikke som cyklister også få oplevelsen af at cykle over broen, måske stoppe op undervejs, nyde udsigten til den ene side eller til den anden side, og få ligesom få vores del af hele det her, hvad skal vi sige, mere rekreative aspekt, der er omkring at cykle hen over den havn, som efterhånden har udviklet sig i de senere år. Hvad synes du om den udtalelse fra Cyklistforbundet? Jamen, jeg synes, det er jo en mærkelig udtalelse at komme, at det skal være enten eller. For hvorfor skal det være enten sejlerne eller cyklisterne, når det nemt kunne være begge dele? Der er jo plads til alle, og der skal være plads til alle. Sådan et sted som Christianshavn skal der være plads til alle. Mm-hmm. Det er det, der gør, at Christianshavn er, hvad det er. Mm-hmm. Det er, at alle er velkomne. Mm-hmm. Mm-hmm. Men sådan nogle tunneller, er de ikke sådan lidt uhumske og uhyggelige og sådan ubehagelige og utrygge at være i, eller hvordan? Det behøver de slet ikke at være. Der er masser af steder, hvor man har tunneller, hvor folk er meget begejstrede for det, fordi det er netop, det kan altid passeres. Der er lavet nogle undersøgelser forskellige steder. Der er blandt andet, man har været i Sverige og tale med myndighederne oppe i, jeg kan ikke lige huske, hvor det var, men omkring en tunnel, der var lavet, hvor der, jeg mener, det var omkring et par hundrede tusind, der passerer den om dagen. Og de er begejstrede for det. Mm-hmm. Og så noget andet, jeg kan nævne i den forbindelse, det er, at man har lavet et forsøg i København. HOFOR har lavet et forsøg. HOFOR, som er dem, der leverer varme til det meste af København og Frederiksberg, de har nogle tunneller liggende under byen, hvor de har lavet forsøg til at cyklister og køre dernede. Og det er altså en meget smal tunnel, vi taler om. Der er cirka en meters bredde. Man kan kun køre i én retning ad gangen. Så man er åbnet for, at cyklisterne så om morgenen kan køre den ene vej, og om aftenen kan de køre den anden vej. Og det er så lange stræk, man kører dernede. Og det er i, du ved, sådan smalt her, ikke? Fordi der er ikke plads til at køre to ved siden af hinanden og sådan noget. Og cyklisterne er begejstrede. Fordi nu kan de komme hurtigt frem, og de kan altid komme frem. De kan komme frem i tørre vejr, selvom det regner. Så det der med, at folk ikke vil ned i små smalle tunneller osv., når de vil ned i sådan en lille med varmerør på siderne osv., det tilbageviser jo fuldstændig den teori om, at folk ikke vil køre i tunneller og gå i tunneller. Vil jeg da mene. Men hvordan kan det så være, at Københavns Kommune overhovedet ikke engang har ville undersøge, jeg tager lige igen her, men hvordan kan det være, at Københavns Kommune så slet ikke har ville undersøge, om en tunnel kunne bygges her i Christianshavns Kanal, hvis det er en løsning, som tilfredsstiller alle parter? Ja, det spørger vi også os selv om, og det spørger vi også Københavns Kommune om, men det får man ikke rigtig nogen forklaring på. Andet end, at jamen, en tunnel er dyrere at bygge. Det er sådan lidt den eneste forklaring, men altså, vi har jo haft et uvildigt ingeniørfirma til at lave nogle beregninger af, og nu må jeg ikke hænge mig op på tallene, så jeg vil ikke væve nogen tal, men der viser, at tunnelen er en smule dyrere at bygge, men til gengæld meget billigere i drift. Så jeg kan slet ikke forstå argumentet for, at man ikke vil lave en tunnel. Nu er det jo AP Møller-fonden, som finansierer brugerne hernede, og de har jo betalt noget, der ligner
180 millioner kroner plus gavemoms i refusion fra staten. Så det er altså over 200 millioner kroner, som A.P. Møller-fonden smider i det. Tror du, at det er A.P. Møller-fonden, som har besluttet, at der skal være broer hernede og ikke tunneller? Det mener jeg ikke, fordi sådan som jeg forstår det, og som man har fået at vide fra fonden, er, at Københavns Kommune har spurgt om penge til broer. De har ikke spurgt om penge til en forbindelse, de har spurgt om penge til broer. Og når A.P. Møller-fonden giver penge til noget, så giver de til det, der bliver spurgt om. Så kommer de ikke med forslag. Så det må stå lidt hen i det uvisse, hvad det er, ja, det, Københavns det er Kommune det. har besluttet. Så kan man jo så sige, at min personlige mening om det er jo, at det er nemmere at præsentere et mindesmærke for sig selv på en bro, end det er på et hul i jorden, som en tunnel jo er. Ikke? Mm. Det er mere visuelt. Mm. Yeah. Og det er så min egen lommefilosofi om, at det ser pænere ud på ens CV, når man har været med til at få bygget en bro. Men nu siger du, at sejleren hernede og Christianshavneren hernede er bange for, at det betyder, at der kommer færre skibe i kanalen her. Er der nogen tegn på, at det faktisk er rigtigt? Der er flere, som allerede begynder at søge om at få plads andre steder. Simpelthen af frygt for hvad der måske vil komme. Udlandet, som jo normalt gæster Christianshavn meget, og den sommer, vi havde sidste år, som var en fantastisk sommer, der var der væsentligt færre sejlere i kanalen, end der plejer at være. Så allerede der kan man se, at det har forandret sig. Og så har været foreslået fra Københavns Kommune, det var, at man kunne da bare få nogle master, som kunne lægges ned. Ja, det kan man også sagtens på en optimistjolle. Og så kan man også komme ned i en højde, men der er stort set ingen sejlere, selv de mindste 25-fods sejlbåde, der vil komme ned i en højde, så de vil komme under de 2,20 meter, selvom de lagde masten ned. Hvad er utopi, for det kan ikke lade sig gøre på moderne sejlbåde. Der kan man ikke bare lægge masten ned. Det kræver en kran og sådan noget for at tage masten af. Mm-hmm. Det vil være alt for omstændigt. Så i øjeblikket ser det ud som om, at sejlerne hernede kommer til at finde sig i og indordne sig i de der broåbningstider, som kommer, når broerne er færdige. Det gør de. Men de der broåbningstider, hvordan kommer det til at foregå? Vi ved ikke præcis endnu, fordi der har været, der har været mange forslag fremme med hensyn til, hvornår de broåbningstider skulle være der, og hvor lang sæsonen var og så videre. Fordi på et tidspunkt var man nede på at sige, at sejlersæsonen kun var 3 måneder. Det har man så vist nok imødekommet lidt og sige, at den er vist nok lidt længere. Man udvider det med 15 dage i den ene og 15 dage i den anden, end sådan noget lignende. Men det er alt sammen sådan lidt hvis nu og så frem der i fald forklaringer. Det er stadigvæk ikke helt 100%, hvordan og hvorledes. Sådan som jeg opfatter det i hvert fald. Mm-hmm. Men hvis nu man er ude på vandet der, og vinden ikke rigtig arter sig, som man havde tænkt sig, og man kommer ind efter klokken 23 om aftenen? Så må du bare vente til dagen efter med at komme ind. Eller også må du betale de der 1.500, det koster at komme igennem. Men det, det skal, er alternativet. Men det skal man jo så have meldt i forvejen i virkeligheden, jo ikke? Man kan jo ikke bare betale 1.500 kroner? Nej, så skal du have fat i dem først og bede dem om at komme og åbne. Ja. Ja. Fordi så er de jo gået hjem. Så du skal vide på forhånd, at du bliver forsinket. Ja, det skal man. Ja. Tusind tak, fordi du kom, Claus. Jamen, det var meget nyttigt at få lidt at vide om de her broplaner, der er hernede. Jeg skal sige, at en væsentlig del af årsagen til, at man jo faktisk lavede de her forbindelser over havnen og over Christiania, det var jo at få forbindelse fra Indre By og ud til Amager Strand. Men her på det sidste, der har man faktisk opgivet at lave forbindelsen. Det er jo nemlig sådan, at en del af cykelforbindelsen skal gå igennem Christiania. Og Christiania har for nylig besluttet, at man ikke vil have den her motorcykelvej igennem fristaden. Og det har Københavns Kommune noget nødtvunget faktisk for nylig accepteret. Så der kommer altså ikke nogen sammenhængende forbindelse fra Indre By og til Amager Strand, på trods af, at projektet nu er ved at være færdigt. Det var Christianshavns Kvarter for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede med. Kig ind på vores hjemmeside på christianshavnskvarter.dk, hvis I vil se udsendelsen igen, eller måske nogle andre. Og god sommer.